The number one high school prospect in the nation is looking to steal an away game. Da så fuckheads, velkommen til Frederiksværk Gymnasium. Det bliver de tre værste år i jeres liv. Lad os gå. Ja, og lige inden vi går ind først, så lad os lige snakke om vejret, fordi at om vinteren, så er de sgu rigtig dårlige til at salte herude, så ikke nogen høje sko, det må være sneakers, fordi ellers så glider du sgu. Velkommen indenfor. Det her, det er kantinen, og det er ligesom her alt sker, ikke? Der er både fester, og der er lektieområder. Ja, vi kan lige gå hen til toiletterne, og det er her, hvor vi alle sammen sådan der boller, ikke? Så det her, det er alle toiletterne, som bliver til gymfesterne. Der hygger man sig lidt derude, men lærerne bliver helt sure. Velkommen til The Shit. Det her er kantinen. Hvis du ikke er så glad for gulerødder, så er det fandme ærgerligt. Men til gengæld så laver de verdens bedste toast. Så smutter vi ovenpå. Vi tager selvfølgelig trappen, fordi at, vi gider ikke tage den der døds elevator. Den sidder man fandme altid fast i, så kom med. For helvede, nu skete det fandme igen, mand. Okay, I får en lille rundvisning rundt på skolen her. Ovenpå er det 200 numrene, der er. Så som I kan se her, der er et klasselokal, der hedder 209. Det vil sige ovenpå, og det er pretty much fucking forvirrende, så yes. Og 100, det er nedenunder. Ja, det her, det er så den kedelige gang. Trappen ned til kantinen. Og så hvis vi går længere hernede, så er der flere lokaler. Musiklokalet, et af dem. Og her er det så bare ja. Og så hver dag får du lokaler, så du ved ikke, hvorfor du skal være henne, før du kigger på lektion. Yes. Som I nok ved på Frederiksværk Gymnasium, så går der 10 i klasserne. Og det er dem, der aldrig bliver inviteret til fester. Så ja, det er derinde, de sådan der render rundt og lever sit liv. Vi skal nå til elevatoren. Og det er sgu herinde, vi laver af lektierne. Er det ikke rigtigt? Jo, det sker tit. Det er pisse, vi bliver værd. Ja, meget. Så vi ses. Det her er så den nye bygning, hvor alle A-lokalerne er. Det vil sige, at de kedelige fag foregår. Så lad os gå ned og kigge på dem. Der er naturvidenskab, naturgeografi, alt det der pjat, som man overhovedet ikke interesserer sig for. Ja. Der er faktisk også noget godt ved de her A-lokaler. Der er nemlig selfie-lyset, så hvis du er på jagt efter det rigtige Instagram-billede, så følg med. Vi står nemlig her, ligesom I kan se, Selina, hun er i gang med at tage selfies, fordi at lyset her, det er perfekt til det. Så ja, lad os begive os nedenunder. Det her, det er så det såkaldte bibliotek, hvor du kan læse alt fra bøger, sidde på computer, eller også så kan du se en god film som prinsesserne på bloggen. Alt i alt er Frederiksværk Gymnasium et rigtig godt gymnasium, hvor sammenhold er rigtig godt fra indavl til klamydia. Og så er det faktisk løgn, fordi at, vi har fucking meget klamydia på den her skole, så